Der er sket meget på madfronten i København sidste år. Altså, der er kommet utrolig mange gode steder, som er dukket op, som egentlig har en ret god kvalitet til ret lave priser. Mm-hmm. Der er kommet en kultur med, at man har det med at spise meget mere ude, end hvad man gjorde tidligere. Det er meget mere normalt at tage ud og spise en tirsdag aften eller en onsdag aften. Det behøver ikke at være noget, man kun gør i weekenden. Altså, der er ligesom blevet skabt en ny madkultur omkring det nordiske køkken. De hedder jo egentlig kanelsnegle på dansk. Ja, det har fået et lille twist til et monster. Ja, og det er noget, man sådan set spiser af, eller det er noget, alle bager har i, hvad kan man sige, forskellige udgaver. Som man har det med at blive lidt afhængig af. Ja.